aftenen, når alle er gået hjem, sidder journalisten stadig på kontoret. Redaktøren sover sødt, men holder alligevel øje med journalisten. Han har nemlig fået en helt særlig opgave. Lad os se, hvad der sker på redaktionen. Hej så. Så er det blevet mandag igen, og den 10. december. Vi nærmer os halvvejs mod juleaften. I hvert fald her i december måned. Åh, ja. Jeg er jo den travle journalist på magasinet Zoom og på zoomonline.dk. Hvad der ikke bliver testet af udstyr og skrevet artikler og alt muligt, det er slet ikke til at forstå. Det er mandag morgen, mandag i hvert fald, og du er garanteret frisk og veludvildig efter en god weekend. Jeg har ikke sovet så meget, men det gør ikke noget. Jeg har jo haft travlt med at finde på julegaveidéer. Og til i dag, der har jeg en idé, som alle faktisk bør have. Og sådan er det jo med de fleste af de ting, jeg har fundet. Det er jo noget, som alle på en eller anden måde bør have i deres kamerataske, eller i hvert fald i deres udvalg af udstyr. Det, jeg har fundet i dag, det er stativ. Og stativer, de koster normalt en formue. Og ja, der er kæmpe stor forskel på, om du kører et stativ til 99 kroner, eller om du kører et stativ til 9.000 kroner. Det skal der ikke herske nogen tvivl om. Men hvis du ikke er typen, der bruger stativ hele tiden, men bare en gang imellem har brug for at gå ud i skoven eller et eller andet sted, tage et landskabsbillede eller tage nogle natbilleder, hvor du har lang eksponering eller lignende, så behøver du ikke have et af de her vilde stativer til tusindvis af kroner. Så kan du sagtens klare dig med noget mindre. Og det er sådan et, jeg skal skrive om i dag. Mærket, det hedder Braun. Sådan der. Det er en, du kan faktisk se den her. Det er en lightweight 3001. Det lyder nærmest som en eller anden dårlig linje fra en amerikansk film. Men det hedder den altså. Braun Lightweight 3001 Tripod. Altså, trebenet stativ. Man kan også få monopod. Det er jo kun et ben, men det her det er en tripod, så den har tre ben. Og det er et universalt stativ. Jeg skal lige huske at skrive lidt ting om den. Jeg kan for eksempel skrive her, at den kan bære... Nej, den vejer 1,245 kilo. 1,245 kilo. Den kan blive 1,5 meter høj. Godt og vel. 1,5. Ja, hvad kan man mere sige om den? De skriver her, at den kan blive så lav som 59 cm. Det er meget godt, hvis man skal tage billeder af blomster eller lignende. Så er det meget godt, at den også kan blive lav. Og stadig have et bredt areal, den står på, så den står rigtig godt fast. Sådan der. Når den er klappet sammen, som den er her nu nede i æsken, så fylder den kun 62,5 cm. Det er jo ikke så meget. Sådan der. Hvad kan vi ellers sige? Den kan faktisk bære 3 kilo. Og det er faktisk ikke så tosset. Den har så for øvrigt også indbygget vatterpas. Så hvis ikke du har det i dit kamera, så er det altså på stativet her. Så det vil sige, det er både hoved og det er stativ, og det er det hele. En samlet pakke. Den her, den står normalt til 249 kroner. Så man kan bære 3 kilo. Det er altså, det er rimelig godt for et stativ i den her klasse. Sådan der. Jeg skal lige huske at putte et billede ind også. Ved du godt, min redaktør, han elsker billeder. Så det skal selvfølgelig med. Men prøv at høre. Du kan få lov at vinde det her stativ. Meget nemt. Du kender det efterhånden nok. Ned i kommentarerne, svar på et spørgsmål. Og spørgsmålet det kommer her, hvis du er klar. Hvor mange ben har en tripod? 1, 2 eller 3? Gentag det ikke. Skriv dit svar ned i kommentaren. Bare det ene tal, som du mener, antal ben den har. Så trækker vi lod. Gør vi i morgen tirsdag den 11. I morgen tidlig. Så du ventede på den, jeg tænkte nok. Du får selvfølgelig også en mikrofiberklud med, så du kan gøre dit kamera og briller og så videre rent med det. Jeg sender den her til redaktøren, og så ses vi i morgen.